Jeg tror, jeg var sådan lidt... Det bliver bare sådan lidt... Og så det der bliver regnet næste lørdag. Ja. Det er sådan lidt ja, vi kommer, altså vi kan bare... Men det snart gør det igen, det var virkelig hyggeligt. Er Mads ikke vanvittigt lækker? Fedt. Jeg hører, der holder fest i aften. Lige. Hvad laver du? Hvad laver du? Hej Mads. Hej. Hvad er Mia, skal du med til min fest i aften? Det ved jeg ikke helt. Jo, selvfølgelig kommer vi. Fedt mand, så ses vi. Sande. Ej Mia, du er bare verdens heldigste pige. Oh my god, ja, virkelig, du er virkelig heldig. Hvad har du egentlig tænkt dig om Mads? Du synes, han er lækker, ikke? Det ved jeg ikke. Lad være med at løbe. Jeg kan se det på dig. Du rører mig helt. Men hvad vil du have, jeg skal gøre? Bare være helt afslappet. Så skal den nok gå. Du har drukket for hårdt, ikke? Jo, selvfølgelig har jeg det. Godt. Har du gået til fodbold? Sæt dig lige. Kan vi ikke bare lige tale sammen? Stop! Hvad laver du? Så stop dog! Tig selv. Stop! Hvad fanden laver du? Slap dog af! Du er så fucking tør.
bluse? Jeg tager hjem. Min trøje sidder fast i nu. Hvorfor tager du hjem? Hvad sker der? Det er lige meget. Jeg er bare træt. Hvad så? Er det prinsessens sengetid? Skal du hjem og trusse som mor? Jeg har lov til at sige nej. Hvad sagde du? Er du død, jeg spurgte dig om noget, Kjellin? Et nej er et nej. Hvad sker der, Mia? Ikke noget. Det er lige meget. Jeg kan se på, om noget galt. Hvad sker der? Se på min trøje. Hvad tror du, der er sket? Mads, de klamme svin. Jamen, det gør da ikke noget. Det er ikke Mads' skyld. Hvorfor gør du sådan noget? Snak for dig om. Gør hvad? Sådan behandler man da ikke piger. Jamen, jeg gjorde da ikke noget. Gjorde ikke noget? Hvorfor er hans trøje så reddet helt i stykker? Ja, hvorfor er den det, Mads? Jeg ved det ikke. Vi var vel fulde. For langt ud, Mads. Tag dig sammen og tænk dig om, okay? Skal man have nogle af drengene følge hjem?